Ej, jeg fik den ikke. Jeg fik kun Martin, der stod i vejen. Men det var altså... Sådan, Ole. Ja, bedre, Rasmus. Ja. Ja, tak. Ja. Sådan tid. Har du altid været? Kan vi jo have, vi laver... Ja, det er godt, Ole. Ja. Hvad satan? Den kan du da godt være bekendt. Men den overgang... Alle kan lave en triple. Sådan, Anders. Martin, du er en fiskal i dag, du er.